Jeg hedder Iben Stensbæk Andersen, og jeg er PT-formand i Nordiske Planlæggere og har været medlem i bestyrelsen, siden jeg blev færdig omkring 2006. Det er næsten 10 år, jeg har været aktiv. Og da jeg startede, der var det jo helt sikkert med det mål lidt at få noget netværk og få det styrket. Og jeg kan så sige, ikke mit første job, men mit andet job, det fik jeg faktisk gennem det bestyrelsesarbejde, der var. Hvor at nu er det jo, når man ligesom har mange af det der netværk og sådan noget, jamen, så er det jo det her med at ligesom løbende have mulighed for at få udvidet sin faglighed. Og så er det jo fedt, at der er et sted som de her fagtekniske netværk, hvor man kan få styrket sine faglige kompetencer. Og specielt nu, når der ikke er nødvendigvis er kursusmidler rundt omkring, at jamen, så har du stadigvæk mulighed for at få lov til at følge med i udviklingen og få nogle indspark, uden at du selv skal ud og stemme dørklokker. Så det er rigtigt, jeg synes, det er rigtig fedt, både rent personligt, men det gør også rigtig god mening rent fagligt. Jamen, man skal melde sig som aktiv, fordi man ikke kan lade være, synes jeg. Det er også okay lige at komme ind og snuse til det, før man committer sig, men jeg kan love for, at man får tifold igen. Og der er rigtig mange muligheder, også inden for IDA, til at få dyrket nogle sider af sig selv, som man måske ikke lige var klar over, man havde. Til daglig, der arbejder jeg som byplanlægger. Jeg er ansat ved Aalborg Kommune og er rigtig glad for det, fordi her får jeg lov til ligesom at sætte alle mine kompetencer i spil. Der er nogle ting på mit arbejde, der opstår i kraft af, at jeg er en del af Ingeniørforeningen, og der er også ting i Nordiske Planlægger i forhold til de arrangementer, vi planlægger, der opstår i kraft af det job, jeg har. Så på den måde giver det rigtig god mening. Og så er det svært ikke at engagere sig, når man er omgivet af folk, der vil noget, og har mod til at gøre noget en gang imellem. Og det er et fantastisk bagland at have, og det har jeg været rigtig glad for, både tidligere og også nu.